Ja, tak fordi at I gider bruge tid sammen med mig. Man kan sige, den her lille gif illustrerer lidt, at jeg nu har fået 35 minutter til at snakke om. Det er jo egentlig noget, som fylder rigtig, rigtig meget, og som man kan bruge mange timer på at snakke om. Men jeg skal prøve at gøre det kort. Men helt generelt, så i DR, så kommer jeg til at ramme det her igennem. Det er lidt med, hvad er vores overordnede mission i DR på sociale medier? Hvor er vi henne? Og det her med, hvor vi er, det er også noget med nogle strategiske til- og fravalg. Hvordan udkommer vi, og så hvad vi måler på. Men det er på de her 35 minutter, inklusive spørgsmål, så der er gang i den. Inden jeg lige snakker helt ned i dybden om, hvad vi laver, så vil jeg bare lige sige 2 ord om mig selv, hvor jeg kommer fra, så I kan se, hvad jeg snakker ud fra. Min egen baggrund er journalistik. Jeg har arbejdet som journalist i mange år, og så har jeg været i en startup i DR's nyhedsafdeling, og så kom jeg for 2,5 år siden til vores strategiske afdeling, DR Medier, hvor vi indtil da, DR Medier, det er den afdeling i DR, som ejer alle kanaler og bestiller alt indhold på alle kanaler. Og for 2,5 år siden, der var der ikke nogen, der havde taget stilling til, hvad skal DR egentlig med sociale medier, hvad skal vi lave, og hvordan skal vi være der, hvem skal være der, hvor og på hvilken måde, og sådan nogle ting. Man kan sige, det er jo sådan lidt groft sagt, jeg kom ind til for 2,5 år siden, det er flyttet fra vores nyhedsafdeling over i vores strategiske afdeling. Og vores nyhedsafdeling beskæftiger mig også med sociale medier, men det var stadig sådan lidt undercover, og vi gjorde det bare, der var egentlig ikke nogen, der havde sådan for hele organisationen havde taget stilling til, hvad det var, vi skulle. Men hvis man kigger sådan på DR's strategi helt overordnet, og det her det er ikke kun en strategi om digital, det er sådan hele DR's strategi på tværs af radio, tv og web, så kan man sige, helt basically, så skal vi jo samle, oplyse og udfordre. Det er DR's store mission her i samfundet. Og så har vi sådan en virksomhedsstrategi, jeg tror den løber frem til 18 eller 19, nu er der måske nogen, der skyder mig i DR, hvis det er, at finde ud af, at jeg siger et forkert årstal. Men man kan sige, at vi har en strategi, der hedder værd at dele, og det handler om original kvalitetsindhold på de relevante platforme. Og for 99% af DR's beskæftigelse, så er det radio og tv og vores egen web hjemmeside.dk, så er social en meget lille del. Og de her relevante platforme kan være platforme, som DR ikke ejer. Men i 99% af tilfælde, der ejer DR jo selv de her platforme, udkommer på. Men der er sådan nogle udfordringer, når vi ikke gør det og skriver på nogle andre platforme, hvor det er nogle andre præmisser for de her medier, der gælder. Men man kan så sige helt overordnet, vi skal stadigvæk samle, oplyse og udfordre, og så er public service for mig at se platformsneutral. Det vil sige, ligegyldigt hvilken platform DR møder brugeren på, så skal de møde noget, der er public service. Og det kan være en udfordring, når vi begynder at snakke om sådan noget som sociale medier, fordi som I sikkert ved mange af jer, så er indhold og markedsføring flyder sammen, så man kan sige, at markedsføring bliver nødt til at være rigtigt indhold, og indhold det virker også som markedsføring. Så når vi har et viralt hit fra Bonnie og de 1000 mænd, med 2,5 millioner gange newsfeed og 250.000 videoafspilninger og sådan noget ting, så er det egentlig jo også markedsføring for det program, der bliver sendt om 2 dage på DR1. Men hvis vi havde delt en trailer fra programmet, så havde det aldrig nået den her viralitet, fordi der ikke var noget at engagere sig i, fordi det var bare en klassisk tv-trailer. Derfor så smelter det hele sammen. Så derfor det, når jeg siger public service og platformsneutral, så er min pointe egentlig, at når man møder noget fra DR, skal man blive klogere, og man skal få noget indhold. Man skal ikke bare få en trailer. Ja. Vi har selvfølgelig taget udgangspunkt i brugernes behov, og det er sådan lidt karikeret, de her fede ikoner, men altså der er noget med tilgængelighed. Brugerne er egentlig ligeglade med, hvor de får indholdet, de vil egentlig bare have det, hvor det er. De vil finde det som det første af deres venner, det er noget med hastighed. Så vil de også gerne høre sig anerkendt, så det er jo det her gode tilbageløbsspor, vi har på sociale medier, hvor vi kan lave indhold sammen med brugerne, og vi kan være til stede og debattere og engagere. Men vi arbejder med 3 mål med sociale medier, udover hele DR's mål, som er samle, oplyse og udfordre. Og det er øget deltagelse. Vi vil godt have, at flere danskere skal tage stilling til det indhold, vi nu engang sender, og snakke om vores programmer, og måske også snakke med vores programmer. Man kan sige, det på sociale medier kan man måske oversætte det til engagement. Så er der den del, der hedder øget dækning. Vi vil gerne trække noget trafik fra sociale medier til vores radio- og tv-programmer. Det er rigtig svært at måle, om en opdatering giver flere seere til Bonderøven eller til X-Factor, men det er ret let at måle antallet af klik tilbage til vores egen digitale platform, som er DR.dk. Og sådan cirka 3/4 af alt det indhold, vi deler på sociale medier, det er klik, det er links til DR.dk. Så det er en rigtig, rigtig stor del af vores strategi, det er at trække trafik tilbage
til vores egen digitale platform, hvor vi stadigvæk selv har den 100% redaktionelle frihed. Det kan man sige, Peter Øvig Knudsen, hvis han lægger en podcast på iTunes med nogle bare bryster, jamen så kan de trække den, fordi det er dem, der bestemmer, hvad der må være på deres platform. Vi bestemmer 100% selv, hvad der er på DR.dk. Vi bestemmer jo ikke 100% selv, hvad der er på Facebook. Vi vil have svært ved at have en debat om, kvinder, der ammer inde på Facebook med visuelle billeder, fordi det vil Facebook fjerne. Den debat kan vi have på DR.dk, og derfor er det jo vigtigt, at vi elsker vores egen platform også. Nå. Den sidste, det er større synlighed. Vi vil godt bare nå brugerne, hvor de er, og minde dem om vores indhold. Og det, man kan sige, det er det, man kan måle på reach og udbredelse. Men det hele hænger jo sammen, så den her reach og udbredelse fås kun, hvis vi har det høje engagement. Så nogle gange kan man diskutere, om det overhovedet giver nytte og måle på reach og udbredelse, fordi den der reach og udbredelse får vi, hvis vi har mange klik og højt engagement. Og derfor så vil jeg lige prøve at vise det her slide. Det her er et eksempel på, hvordan vi har arbejdet strategisk med at finde ud af, hvor giver det egentlig mening at sætte ind for os. Det her det er for Facebook kun. Det her har vi for alle sociale medier. Vi har det i Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Det her det er en kombination af dobbeltdækning, altså hvor mange af DR1's seere er også på Facebook, og så hvor mange af DR1's seere har vi fat i på Facebook allerede. Og så vil I så se den mørkeblå, det er unikke Facebook-fans, som DR har af kanalens seere. Det vil sige, hvis vi kigger på DR1 deroppe, så ser I den mørkeblå, det er det, vi har fat på. Den lyseblå, det er hele potentialet for DR1 på Facebook i forhold til dem, vi kan nå, som vi ikke har fat på i dag. Og dem herude, det er dem, vi aldrig får fat på, fordi de ikke er på Facebook. Så det her har vi for alle vores kanaler ned i alle målgrupper. Og det har vi så siddet og kigget på, hvor giver det så mening for os at være henne. Og hvis vi så prøver at lægge mærke til en, det er for eksempel sådan en som P4. Den vender også tilbage til lige om lidt, men hvis man kigger på P4, der er meget få, vi har fat i meget få af deres lyttere i forhold til det kæmpe potentiale, der er også. Hvis man sammenligner det med P3, det er selvfølgelig hjulpet lidt, at det her det slide, det er fra før, at masser af monopoler rykker til P4, så nu er de nok lige vokset lidt hernede med de 300.000, de har fået over. Men så er vi mål i år med dem, men lidt bagud på P3. Nej, men bare for at sige, at jamen, så for P4, der kunne vi se, jamen det størst udnyttede potentiale, vi har for P4, men det er Facebook. Det vil sige, Facebook, det er P4. I skal ikke bruge energi på Snapchat og Twitter og Instagram. Det skal I lade være med. Og det betød så faktisk, da vi havde de her tal, at vi lavede en oversigt over, hvor vi skal være, og den så sådan her ud. Og der kan I så se, at altså, P4 er ikke hernede, og P4 er ikke her. Der er også nogle andre kanaler, der forsvinder nedad. Og det betød så for de der 2,5 år siden, da jeg kom til, at vi så havde lavet analysen og lavet strategien, og havde fået den vedtaget. Det var også et stort hus, det kender jeg sikkert også nogle af nogle større offentlige institutioner, I også kommer fra, hvordan det kan være. Så var vi ligesom der, hvor vi så skulle sige, okay, så bliver vi nødt til at gøre det, vi har sagt, og det betød så, at vi fjernede 100 profiler. Og det kan gøre ondt i en organisation, hvor man er startet med at have det nedefra op, hvor det har været græsrod. Hvor vi så kommer og siger, okay, nu tager vi altså ejerskab til det her. DR Medier kommer og siger, nu det er en del af de her kanaler, vi ejer, og så skal, når vi bestiller indholdet, så er det, der skal være. Det vil sige, at vi vil ikke have det der nedefra op længere. Vi vil prøve at tage en topstyring på det. Og netop at bruge vores ressourcer rigtigt på den bedst mulige måde. Det betyder, at vi lukkede 100 profiler. Og det kan gøre ondt sådan noget. Men det vi så gjorde, udover at bare lukke profiler, det gjorde vi, det var, at vi kiggede på, hvad er det så, vi skal være der med. Og så er det jo egentlig meget basic at starte med, jamen altså, vi har 9 tv-kanaler, 9 radiokanaler, og vi har 6 tv-kanaler, eller 5, nu kan jeg ikke engang huske. Og det er selvfølgelig dem, vi skal være der med. Vi skal være der med kanalbrains, og det er dem, der skal være der primært. Det vil sige, det er det kedelige, det er der, hvor det er svært at få højt engagement, fordi det folk engagerer sig i for os, hos os, det er vores karakterer. Man kan sige, det var det næste, det var, at vi sagde, at det er kanalbrains, og så er det karaktererne, vi er til stede med på sociale medier. Det var sådan cirka første år, vi gjorde det. Så i løbet af det sidste halve års tid, så er vi også begyndt at gå mere all in på det, vi kalder indholdsfællesskaber. Og det vil sige de ting, som DR altid vil dække. Men altså, I ved jo godt, vi har nogle indholdsfællesskaber allerede, men vi begynder at gå mere sådan, aktivt efter det. Et af vores største indholdsfællesskaber, det er nyheder. Man kan sige, det er et fællesskab omkring nyheder. Det er mega bredt. Det samme er DR Sporten. Det er et fællesskab omkring sport, og sport er en milliard ting.
Men det vi så gør nu, det er at sige, okay, vi vil altid i DR nok dække litteratur og bøger. Vi vil altid dække mad. Vi vil altid dække noget, der minder om livsstil og kultur og film og sådan ting. Så går vi ind og laver et genrefællesskab omkring det her, fordi de på længere sigt skal virke som trafikmaskiner til DR.dk, og det skal være et sted, hvor vi kan engagere danskerne om noget indhold, hvor de egentlig er ligeglade med, hvilket kanalbrand eller program det kommer fra. Fordi at vi kan jo se, at vores programmer og kanaler, de kommer og går, men det, som vi altid bliver ved med at lave, det er indhold, der er public service inden for nogle bestemte genrer. Vi kan også se det den måde, folk navigerer på DRTV, navigerer efter programmet, de skal finde som catch-up, og så efter kanalen, og så måske genren. Det er det ben, vi har manglet på sociale medier. Og bare lige for at sige, så statusmæssigt, så står vi her i dag, og man kan sige, det er jo en hård omgang, fordi vi sætter KPI'er for alt, så alle profiler har forskellige KPI'er, hvad de skal i forhold til, hvad målet for os er med dem. Er målet udbredelse, det vil sige højt reach, er målet højt engagement, er målet mange klik, hvad er det for et program. Så derfor sidder vi nede i detaljen og bruger 3 dage om året på at sidde for alle profiler og sætte mål. Og det, som det hele så leder tilbage til, det er jo, at vi har været vant til at lave det her i 90 år, og vi er verdensmestre i det her og vinder priser i udlandet for at lave tv og primært primært sådan noget som, nu er vi i fængsel, sådan nogle krimier hedder det, ja. Og det vinder vi jo priser for, og det er vi verdensmestre til. Man kan sige, så er der kommet noget, der hedder vores egen hjemmeside. Der er vi faktisk ved at være ret godt med, synes jeg, ved et redesign, at vi begynder at lave nogle forskellige ting. Og så er der kommet de her digitale andre platforme, tredjemands-platforme til. Og den øvelse, vi er i gang med nu, det er, at vi også skal være verdensmestre derovre. Der er en helt anden fortælleform at arbejde med. Og det betyder blandt andet, at vi her i det sidste i efteråret, så kommer til at arbejde meget 16 med, det er den her præmis om, at indholdet skal kunne stå alene. Og det er selvfølgelig kun for den, jeg nævnte i starten, at 3/4 af vores indhold på primært Facebook og andre sociale medier, det er links. Selvfølgelig kan det ikke være links på Instagram og Snapchat. Men den sidste fjerdedel af vores indhold, det er videoer, vi uploader, og det er billeder. Og når DR uploader en video eller et billede til Facebook eller Instagram eller Snapchat eller hvad det nu kan være, så er det indhold, der skal kunne stå alene og i sig selv være et public service element. Så det vil sige, at vi skal ikke kun dele de der 15 sekunders bøvs fra debatten, hvor der er en, der siger noget mega skarpt, og hvor man står tilbage, det er godt nok crazy sagt. Vi skal dele noget, hvor man netop bliver klogere, altså samle op, hvis udfordrer. Så det er helt tilbage til den store mission, hvad vi skal. Så i stedet for, at vi bare deler bøvsen, så skal vi dele noget indhold, der kan stå alene. Og det har jeg lige prøvet at eksemplificere med her. Det her, det er nemlig et eksempel på et klip fra debatten. Nu vil jeg ikke afspille det, men I kan se, det er 2 minutter og 41 sekunder. Jeg vil ikke afspille det, fordi jeg kun har de der 35 minutter. Men I kan få slides, så kan I måske lige finde det. Det er 2 minutter og 41 sekunder. Man får en bid af en debat, hvor man faktisk bliver klogere og kan debattere med i den debat, det her handler om. For 1,5 år siden ville vi bare have delt måske 15-20 sekunders klip, og så ville man ikke have været blevet klogere, og man ville måske sidde tilbage og være uoplyst og ikke kunne deltage i en debat. Men nu bliver man faktisk i stand til at snakke med, og selvom det er langt, 2 minutter og 40 sekunder, så nu er det selvfølgelig også, nu har jeg taget det der gode eksempel ud, ikke? Men altså 4.000 delinger, det er sgu ganske fint for et klip for debatten, som er på en mindre kanal. Et andet eksempel på et billede. Vi har jo i mange 100 år næsten lavet brugergenereret indhold sammen med lytterne i radioen. Og det her er et eksempel på, at man tager et indholdsgreb fra radioen med meget få grafiske talenter og gør det til et stykke indhold på Facebook og Instagram, hvor det faktisk kan stå alene og fortælle en historie omkring det her med udflytning af arbejdspladser. Det er P4 Syd, som har haft brugerne til at komme input til, hvor det er egentlig ikke så slemt at flytte til Syd- og Sønderjylland. Og så har de lavet en liste sammen med dem, listen op i radioen og haft den derinde, men de har også lavet et stykke trafik og givet tilbage til communityet, som så er blevet delt rigtig mange gange. Og man kan sige, du kan også bare dele en tekstliste på Facebook, men det var nok ikke gået lige så godt. Så det sidste eksempel, det er fra DR3, hvor vi lige nu laver et eksperiment. Vi har sat en lille redaktion ned, som eksperimenterer med at lave indhold på sociale mediers præmisser 100%. Det skal selvfølgelig være tæt på, DR3's brand, men det er indhold, som er designet til sociale medier med sociale mediers præmis. Så det vil sige, at det er
lavet samarbejde med brugerne. Det er, nu skal jeg lige se, om vi kan starte den her. Mus. Det er, og det er med tekst ind over det grafik. Og det, der faktisk er sket, det er, de har taget med udgangspunkt i det, der spørger mig om alt format, som de har på DR3. Så laver de nogle små webversioner, hvor de tager ud og bruger deres adgang til nogle personer til at spørge dem om alt. Og nu er Danske Spil begyndt at kopiere dem, og Københavns Kommune og nogle andre begyndt at kopiere de her formater, som vi laver. Og det er egentlig meget simpelt. Her er det Piones Sisto, hvor man... Og jeg ikke noget... Nå. I kan klikke på linket, der engang får slides, hvis I... Nå, det er egentlig... Jeg har ikke noget internet. Det er Piones Sisto, der går ud, eller der får stillet nogle spørgsmål, hvor han bare egentlig går, mens han bliver optaget, og de spørgsmål, der brugerne er kommet med på DR3's Facebook. Og så er der lagt nogle små konceptuelle greb ind, med måske en bog på et bord, eller en tredje dims, man lige tager op og snakker om, så der er nogle afbrud undervejs. Og mange af de her ting, der er lagt ind, det er fordi den redaktion, der sidder og lavet dem, har siddet og kigget på det, der hedder retention rate på Facebook, altså fastholdelse i folks opmærksomhed. Og der kan de se, at hvis ikke der kommer de her ting ind, så falder folk hurtigere fra. Og de sidder og analyserer alt det, de laver, så ser de hver gang, okay, her er en retention rate, den falder, det vil sige, at vi skal droppe det her. Eller vi skal gøre noget andet næste gang. Og det er jo også alt det her data, der kommer tilbage. Vi har ikke, nej, jeg vil ikke bruge tid på at finde internet frem, fordi man kan sige... Museum, der er ingen kode. Nå, okay, det er selvfølgelig der ikke i København, vi ikke ture sådan noget. Du kan bare tænke, nu kommer der nogen, der tager vores internet. Jamen, nu er vi jo i fængslet. Ja, der er ikke nogen... Og det er blevet tømt, så der er ikke nogen så er det bare kriminelle tilbage. I får altså lige starten af det, for jeg synes, det er meget værdigt at se. Det, der også bliver arbejdet med her, det er jo det. Det er mange af de her visuelle greb også, som handler om, at vi på Facebook jo ikke kan se, at halvdelen af vores, brugere på Facebook ser det uden lyd. Det passer fint. Nu kan jeg ikke finde lyden, men så kan I kan jo følge med nu. Jeg tror, I kan komme. Hvad for næste gang? Hvor mange damer i gymnasiet? Standard. Hvad er det dummeste måde, du har hørt din navn blive udtalt? Fra Brune. Hvilke områder skal du forbedre, hvis du skal næste skridt? Det kunne godt være endnu mere afgørende i sidste tredje. Har du prøvet at bruge et skæg, eller er det bevidst, du ikke har et? Har du prøvet at bruge et skæg, eller er det bevidst, du ikke har et? Jeg har svært ved at få brugt det her skæg der. Hvorfor valgte du at blive FC Midtjylland og ikke rykke til Ajax? Det er bare helt klart den bedste mulighed for mig. Hvad er det første, der går igennem dit hoved? Det er U21-udtag. Hvad er det pinligste, dine forældre nogensinde har gjort? Bare lige for at sige, der var det den der først, hvor der stod Tough Life, og så det her billede. Og det er jo fordi, hvis de bare kører videre med det her spørgsmål-svar, så synes folk det måske er lidt kedeligt. Derfor bliver der lagt de her ting ind, for de har fastholdt folk, så de kommer som overraskelse, når man lige i hvert fald fra. Nå, der er det der. Så det er bare et spørgsmål om at holde folk fast. Man kan sige, vi har været vant til at gøre det i en 28 minutter 30 kontekst, hvor man så skal man genstarte efter 12 minutter, og man skal fortælle, hvad vi er i gang med at se og sådan ting. Nu arbejder vi bare på sociale medier, hvor vi er sådan en tommeltot-konkurrence om opmærksomhed, når man scroller ned igennem newsfeed, og man går bare videre til det næste, hvis ikke det er interessant. Så derfor er vi ude i en sådan public service mission, som handler om at give nogle folk nogle vitaminer på nogle platforme, hvor konkurrencen er mega hård. Og det næste, man kan finde ud af, ja, så kan vi godt. Så vi kan finde frem igen. Det var altid sådan. Det går i ring i skolen, hvor det ens underviser, der ikke kunne finde ud af, at nu er det ens sæt, man kan. Nå. Og nu skal jeg lige til at snakke om, hvad det egentlig er, vi måler på. Yes. Først tager vi den her med, hvordan vi skal være der.
Nu har jeg lige set lidt af det, men noget af det, som sociale medier også kan for os, det er, at vi kan komme til at forstå vores målgrupper rigtig godt. Den ene ting er, hvad medieforskning laver, og det er rigtig godt til det her brede forståelse af målgruppen på tværs af kanaler og sådan nogle ting. Men når vi så er ude på sociale medier, så kan det godt ske, at de målgrupper, som et program henvender sig til på den gamle Flow-kanal, faktisk er anderledes på en digital eller social kanal. Et eksempel, det er X-Factor, hvor vi kan se, jamen altså, på DR.dk har vi en målgruppe for det indhold, vi laver der. Det vil sige, at vi har alle videoerne til rådighed på alle optrædener på DR.dk også. Det er plus 6-27 år, det er dem, der er på DR.dk. Jamen på YouTube, hvis vi skal nå en yngre demografi, jamen så er det dem fra 15 til 25, de er på YouTube. Det vil sige, så hælder vi alle optrædener på YouTube også. Det har ingen indflydelse med trafikken på DR.dk, fordi vi vil ikke fange dem der, så dem får de på YouTube. På Instagram, der er det nogle andre, vi har fat på, de er endnu yngre end dem, vi har fat på YouTube. Og på Facebook, der har vi så de måske 18-15 til 25-årige piger plus deres mødre, så er vi oppe måske sådan på 35 år. Og dem kan vi så bruge til at trække trafik ind. Det her det er et andet eksempel. Og man kan sige, på tv, der er målgruppen jo meget bredere for dem, der ser X-Factor. Men i at kende målgruppen for de enkelte kanaler helt præcis, så kan man også designe indholdet derefter. Det blandt andet betyder, at vi er gået fra at lave sådan noget bredt Instagram-indhold på Instagram, til at bare målrette det kun til børn. X-Factor, det er kun til børn på Instagram. Facebook, det er kun til de her piger stort set, plus deres mødre, som skal se noget indhold fra DR. Og YouTube, det er kun som musiktjeneste. Lige tidligere på YouTube havde vi da også lavet sådan noget bagom interviews og alle mulige ting, og det trak ikke noget som helst. Og så droppede vi det, hældte alle, optrædener ud, og så gik vi fra en sæson og trække 1 million views til næste sæson og trække 18 millioner. Så det virkede. Det her, det er mit yndlingseksempel. I kan nok ikke gætte, hvad det er for et program. Det her det er en Facebook-side, der tilhører et program, som kører på DR Ultra. Det er jo lidt mærkeligt at se her, ikke? Det er 74% mænd, som er 25 år, stort set er ældre, så er der lidt 18-24 år. Men det er Troldspejl. Og det er alle de der mænd, som er vokset op med Jakob Stegelmann og bliver starstruck hver gang de ser ham. Så det vil sige, Troldspejlets Facebook-side har en helt anden målgruppe, og det er nogle helt andre mennesker, de skal kommunikere til, end Troldspejlets tv-program. Det er den ene ting. Vi kan forstå rigtig meget mere om målgruppen. Derover så handler det også om at lave indhold, som er tilpasset det enkelte community. Her er det et eksempel på DR3, jamen, som godt kan dele et link. Selvfølgelig det her det er til Roskilde Festival, det lignede DR3's målgruppe. Men i stedet for bare at dele et link eller en link til video, så tilpasser de indholdet, så man kan se, man kan trykke på play, så man kan se, der er et fællesskab, så man kan se hende, der synger, så det passer sammen, det man skriver her, og det der er hernede. Og så i stedet for, det her det er bare et godt eksempel, vores radiokanal P3 delte den der som native video og havde et reach på 200.000. DR3 brugte linket til DR.dk og havde et reach på, jeg kan ikke huske, om det var 600.000 eller 800.000 og trak 80-100.000 kliks ind til DR.dk. Men fordi man designede det lige til platformen, så det ikke kun var en video, fordi en fælles sang, en musikvideo på Facebook, går ikke specielt godt, medmindre den er totalt visuel. Og det er en koncertoptagelse for Roskilde Festival ikke. Derfor er der nogle andre ting, der skal til at drive det. Så er der også det der med, at vi skal lave masser af indhold, der er passet til det enkelte brand helt tæt på. Bunderøven, de kan gøre sådan noget der. Og det er så det, der passer til dem, der er fan af ham og ikke kan få nok af Frank. Og så igen tilbage til det her indhold lavet samarbejde med fællesskabet. Her er det et eksempel fra vores radioprogram Liga på P3, som havde en session, der handlede om de der ting, der bliver sagt på Old Boys holdet eller seriefodbold. Og så i stedet for bare kun snakke om det i radioen, tog de listen og gav tilbage, og får så også enormt meget engagement ud af det bagefter. Og så skal vi også forstå, hvad det er for nogle visuelle greb og æstetik, der fungerer på det enkelte platform. Og på Facebook er det endnu vigtigere at forstå, jamen der kan man ikke sige noget, hvad gælder for hele platformen Facebook. Der bliver man nødt til at kigge på, hvad gælder det for min målgruppe på Facebook. Så vi gør en ting på Pets Facebook-side og noget andet på X-Factors Facebook-side, fordi det er nogle forskellige målgrupper, vi snakker til. Så lige en sidste ting, inden jeg stopper. Så vil jeg lige snakke om det her, hvad er det, vi måler på vores KPI'er. Som jeg sagde tidligere, så sætter vi KPI'er for alle vores profiler, for at være sikre på, at vi er der for en grund. Og vi har også koncepter for de fleste af dem, langt hen ad vejen.
Men det vi måler på engagement, altså det er det vigtigste for os, og der måler vi totale likes, delinger og kommentarer. Der er alle mulige andre ting, du kan måle på, det måler vi selvfølgelig også på, men det er ikke sådan vores primære mål, fordi man kan måle sig ihjel på sociale medier. Så det er de her ting, vi har valgt ud. Så kigger vi på linkkliks, som er kliks tilbage til DRDK, ikke? Og det handler meget om at elske vores egen platform. Og som jeg sagde, 3/4 af det indhold, vi deler på sociale medier, det er links til DRDK. Og så måler vi i videovisninger. Man kan sige, at vi bruger meget video til at skabe reach, fordi video kan Facebook generelt godt lide. Men det er så også video, der skal være formateret til platformen. Så det vil sige, tænk på, at den autostarter. Det vil sige, at du har 3 sekunder til at fange folks opmærksomhed, inden de scroller videre til det næste newsfeed. Der skal være undertekstet, så du ved, hvad det er, du går ind til og ser, så du kan se den uden lyd. Mit yndlingseksempel, det er vores video med Bonnie og de 1000 mænd. Jeg ved ikke, om I har set sådan en video, hvor hun sidder og snakker om camembertost. Nogle af jer? Nej. Nå, men dem, der har set den, de ved, hvad det er. Pointen er egentlig bare, den havde sådan cirka, den havde, 52.000 click to play, som klikkede for at se den. Men den havde faktisk 300.000 mennesker, der så den til ende uden lyd. Det vil sige, så er vi altså ude at have fat i noget, hvor det er mange flere, som ser det uden lyd. Og derfor så den her metric, hvor vi siger click to play, det er det, vi måler på, den skifter vi her i foråret, så vi siger, jamen vi vil kun måle dem, der har set 95% af videoen, og så kan det ske, at de har set den med eller uden lyd, det er vi ligeglade med. Vi skal bare have set 95% af videoen, før vi tæller dem med. Så vi er ligeglade med dem, der bare har set 30 sekunder. De skal have set 95%, ellers har de ikke set det nok. Det er selvfølgelig også lidt en hård metric, men det giver meget god mening også, fordi den måde, vi traditionelt set måler seertal på, det er, at vi tæller en seer, hvis du har set hele programmet. Har du set 80% af programmet, tæller du som 0,8. Så det der med at se videoer på sociale medier 15 sekunder det ene sted og 15 sekunder det andet sted, det svarer til, hvis vi skulle tælle alle folk med, der zappede. Så har vi altså et seertal på X-faktor på 2,5 millioner i stedet for 1,5 millioner, hvis vi bare tæller folk, der zapper forbi med. Så derfor 95%, det er ikke helt sammenlignet med det derhen. Ja. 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 Yes, simpelthen helt basic, fordi når du sidder på toilettet eller i toget, eller hvor du nu ser din video på Facebook, så har du ikke lyd på. Og det vil sige, hvis du skal have noget som helst ud af den video, du ser, så kan det kan også være fortalt på, at det ikke kun er 100% undertekster, men at der er andre grafiske greb, der viser det, der sker. Men du skal kunne forstå videoen uden lyd. Fordi hvis ikke du kan det, så falder folk fra. Og vi kan faktisk se, at vi lavede et eksperiment på et tidspunkt, hvor vi kunne se, at selvom der er undertekster på, så får vi også flere til at klikke for at se det med lyd på. Fordi folk ved, når det handler om det der, det vil jeg gerne høre mere om. Så vi kan øge begge dele. Hurtigt lige til sidst måler vi selvfølgelig også på fans og følgere. Og man kan sige, det er vigtigt at måle på, fordi vi kan godt drive kæmpe stor udbredelse ved at bare lave logportal og skæve sjove ting, som ikke er nære på vores forskellige brands. Men hvis vi laver noget, der er nært på de brands, som har en stor udbredelse, så ved folk, hvad de får, og så signer de også op og fans. Så man kan sige, derfor er det også vigtigt at måle på det her, fordi hvis vi bare vil lave sjov spas og whatever, kunne vi bare tage alle mulige random ind og dele, men det er ikke pointen. Så det hele hænger sammen. Så vi skal også bare lige huske på, at vi står og snakker om på vegne af hele DR. Vi har masser af ansatte, der laver community management og alle de her ting, og vi har været nede på alle vores kanaler og arbejdet med brandplatform, så vi ved, hvad skal den enkelte kanal, og hvad er dens udtryksform, og hvordan skal man være på sociale medier, men hvad er tone of voice for hele kanalen. Og det skal selvfølgelig også være gennemarbejdet, de svar, der kommer på sociale medier. Jeg vil bare lige tage et enkelt eksempel her, hvor DR2, skal vi huske, de har i stil og tone, har de personlighed, kompromisløs og overskud. Og på et tidspunkt så kom der på DR2 sådan et spørgsmål, at det der public service, det var til et satireklip, så bliver der svaret, yes, satire og public service, men når man synes det er sjovt, det er naturligvis individuelt. Brugeren skriver igen, det er ganske morsomt, meget plat, men morsomt, men derfor skal det ikke tvangsfinansieres. Er det vildt klassificeret sådan, kan du eventuelt være behjælpelig med en konkret henvisning til medieaftalen, men det er. Og så kommer der så den konkrete henvisning hernede, ikke? Gerne. Medieforliget er indgået i 2014 i en bred politisk aftale, tiltrådt af alle partier i Folketinget. Programmet her lever op til, at DR skal styrke indsatsen for unge, blandt andet via nettet, at DR styrker anvendelsen af eksterne produktionsselskaber, samt DR's udbud skal omfatte nyhedsformidling, oplysning, debat, undervisning, form og uddannelse og læring, kunst og underholdning. Parentes, side 3 øverst.
Denne del hører under underholdning. Med venlig hilsen Christian, DR2. Det er fandme overskud og kompromisløshed og også noget personlighed. Nå, men helt overordnet, så er det her, vi har været igennem de sidste 2,5 år, hvor vi har været inde og kigge på de forskellige ting og sætte nogle mål i forhold til, hvad det er, vi godt vil arbejde med, og hvilke målgrupper, der skal have de forskellige typer af profiler. Og vi arbejder jo ikke, nu kan jeg jo se, altså mange af museer, I har jo selvfølgelig på Instagram med som en naturlig ting, eller TripAdvisor, og det har vi jo selvfølgelig ikke med, fordi vi er broadcaster. Så vi har Snapchat, Instagram, Twitter og Facebook, og Twitter vi faktisk nærmest, altså det er nok, den begynder vi måske snart at udfase, fordi den er ikke relevant i sådan en masse kommunikations situation i Danmark. Den er relevant til mediefolk og politikere. Så vi gik fra det der sådan cirka til det der næsten. Så ja, spørgsmål? Ja? Rigtig spændende. Jamen jeg vil egentlig, hvis jeg skal overføre det til et museum, så vil jeg for det første kigge på, hvad det er for et museum, fordi det handler jo så om målgruppen af Museet for Religiøs Kunst i, jeg kan ikke huske, hvor det ligger Lemvig, ja. Jamen så skal de måske en ting på deres sociale medier udvælge sådan nogle niche-medier at være på, men de bliver nødt til at finde ud af, hvad er altså sådan noget brand-platform, hvad er vores tone of voice? Hvad er det, vi vil opnå med det? Vil vi drive trafik ind til vores egen hjemmeside? Vil vi drive flere besøgende? Vil vi skabe engagement omkring vores indhold? Og så vil der være nogle forskellige veje at tage ind i det. Handler det om at skabe engagement? Jamen så gælder det måske om at finde et greb ind i noget aktualitet en gang imellem, så man ikke kun er noget for folk i den ene gang, man er derude hvert 1,5 år og besøger dem, eller hvert andet år. Men at man finder nogle greb ind i en aktuel kontekst også en gang imellem, og så har siddet og skabe indhold til de her sociale medier. Eller køre, i og med det så Museet for Religiøs Kunst, kommer lige til at tage udgangspunkt, hvis vi engang arbejder på til Midtvest. Så kunne det også godt ske, at de kunne arbejde med, jamen, det religiøs kunst. Hvad er det for os? Hvad er det for dig? Hvis vi skal have folk med, så skal de måske deltage på Instagram, så det er billeder. Så kan vi lave en fotosafari med folk, vi kan lave nogle konkurrencer med folk, vi kan og arbejde med det i forhold til, hvad det er for en målgruppe, man godt vil have fat på. Men det er selvfølgelig også svært at sige, hvad er det sådan, at gå ned i den lige nøjagtige, den direkte oversættelse. Men jeg tror, at den primære oversættelse for mig er at kigge på, hvad ens målgruppe er, og hvor man får mest ud af at være, og så lave indhold til platformen på platformenes præmis. Og så hellere, som eksempel med P4 er, skære alt muligt fra, og sige, det er den der ene ting, vi gør det godt. Fordi man kan sige, jeg har også haft diskussioner i min organisation med, at P4, de vil også gerne lave Snapchat. Vi må jo sige til dem, at vi har en pose penge, og det er federe at være verdensmester et sted, end at have slæbesild alle steder. Og så derfor så fokusere på én ting, og så gøre det godt. Og så når man gør det godt, så kan man begynde på det næste. Det er selvfølgelig også let at være rejsemuseum og komme og sige, det er den klassiske for mig også, når jeg hører på New York Times, der CNN, der som sidder og tænker, for helvede man, I har så mange penge, ikke her lille mig for DR. Men det er jo det samme, I har med rejsemuseum for jer, fordi I har jo ikke lige et API og 1,2 millioner genstande og digitale billeder og alt muligt. Ja, jeg ved ikke, om det var svar nok. Lidt vævende. Jeg tænker på, hvis man er kulturstof, forskning har indstillet skole til. Meget forskellige måder. Ja. Så vil jeg sige skoler målgruppe Instagram. Så er den markeret. Det er til børn. Så er der noget B2B, det er måske bygherrer. Skulle man starte en LinkedIn-gruppe om arkeologiske, eller om fredede bygninger i Danmark, hvordan vi bliver klogere der i fællesskab, det kunne være en anden del. Så er der Facebook-delen, det er til plus 25 måske, eller starte nogle Facebook-grupper, så man kan få, ligesom der er rigtig mange unge, der stadig bruger Facebook, og det vokser stadig brugen af Facebook blandt de unge, og det er primært på grund af skolerne, at de er der, fordi de har grupper sammen, de laver noget. Så vi prøver at kigge på det på den måde, så sige, okay, vi bruger Instagram til den målgruppe. Lidt ligesom en organisation vil gøre det, og sige, okay, men altså et advokatfirma
LinkedIn, det er til rekruttering af vores rigtige medarbejdere. Instagram, det er til rekruttering af dem, der skal være praktikanter. Facebook, det er til B2B, og Twitter, det er der, hvor vi tapper ind i den aktuelle debat, hvor vi skal prøve at ramme TV2 News og sådan noget. På den måde vil jeg prøve at gøre det. Spørgsmål der? Skal jeg nok stoppe. Jeg kommer fra et kunstmuseum på Lolland, og vi synes prøver at begå os på de sociale medier. Men YouTube har vi overhovedet ikke været på, og det skal vi til nu. Helt klart på græsrodsbevægelsesniveauet, hvor vi skal producere nogle små film, hvor nogle spændende mennesker står og fortæller om et værk, som har meget værdi. Og nu talte du før om de der fastholdelseselementer. Vil du mene, at det også hører sig til i sådan en slags alvorlig film? Eller er det mere, hvis den skulle ind på Facebook? Eller nej, det YouTubes algoritme virker på samme måde. Den kigger også på retention. Og du får den samme kurve derinde, som altid går ned. Det er sådan en omvendt aktiekurve, der altid går nedad. Kommer selvfølgelig på, om det er nordisk ferie. Men den starter jo altid toppen, og så går den ned, og den har den også på YouTube. Og det YouTube bruger den til, det er at se, om den her video er interessant for folk, og hvis ikke den er interessant for folk, så får de ikke foreslået den på deres forside og sådan noget. Det er selvfølgelig en indgang til den. Så er der en anden indgang, der er at lave en video, som går viralt. Det tror jeg ikke, I kommer til at lave, medmindre I gør et eller andet helt exceptionelt med de her værker. Jeg vil stadigvæk arbejde med noget. Det er jo klassisk forstand kommunikation, hvor det handler om at fortælle noget, som er spændende. Selvfølgelig, en person kan godt stå op og snakke i et kvarter og være super spændende og fastholde folk. Men tit og ofte kan du også bruge nogle konceptuelle greb til at hjælpe det på vej. Og så, altså, jeg vil selvfølgelig bruge YouTube som arkivet, kan man sige. Og lige nu så vil jeg få de fleste views på Facebook. Altså, vi har også masser af ting på YouTube, og det er også fint for os, men det er ikke den, vi får den store udbredelse lige nu. Tak. Et spørgsmål mere, så skal vi videre i køreplanen. Som I bevidst, I har valgt at sætte en venligheden og så et navn. Så gør I det konsekvent? Ja, i sådan noget, når det er community management, når det er svar, så skriver vi, hvem der har svaret. Så man ved, der er nogen bag. Det er meget bevidst. Det gør vi ikke, når vi skriver en statusopdatering fra DR2. Der står der ikke Christian. Men fra Spise med Prise vil der stå med venlig hilsen redaktionen. Oftest eller også vil der stå dem omtalt i tredje person, og sammen med bunderøven. Men når man er nede og svarer brugerne, så skal de vide, hvor de har fået svaret fra. Lars, Skal vi ikke give Lars en hånd?